I starten synes jeg jo, det var vildt pinligt, at jeg var kommet så langt ud, hvor jeg til sydmadene var blevet afhængig af medicin, som jo ikke virkede mere. Det styrede simpelthen mit liv. Jeg kunne ikke leve uden det der. Jeg kunne ikke passe mit arbejde. Jeg kunne ikke være glad. Det er ikke noget, man lægger mærke til, før man lige pludselig vågner. Altså finder ud af, at ens livskvalitet er bare rigtig dårlig. Og man vågner med hovedpine, og man går i seng med hovedpine, og der er sådan en spænding i kroppen hele tiden. Og langsomt så får man bare spist rigtig, rigtig meget medicin. Jeg var godt klar over, at det var måske ikke så godt, men jeg skulle passe mit arbejde, og jeg skulle passe min familie. Så kom jeg i kontakt med hovedpinecentret, og kom på den måde i et forløb, hvor man afmedicinerer folk. I dag har det fantastisk. Jeg kan motionere igen. Jeg har meget mere energi. Jeg sover ikke nær så meget. Det er ikke medicin, der styrer min hverdag længere. Jeg kan sagtens tage en Panodil, men så sætter jeg også bare lige en markat i min kalender, der hedder, i dag har jeg taget smertestillende.